Hej alle sammen, her sidder jeg på café med min mor og min søster. Og jeg bestilte iskaffe. Ja. Her sidder min søster. Hun har også fået noget at drikke. Hvad har du fået at drikke? Chokoladeshake. Det er godt. Hej mor. Hej skat. Hvad har du fået? Iskaffe. Så drikker man lige en kold cola. Det er dejligt, mor. Så jeg kommer hjem tilbage på på Stævnsfortet. Altså det handler jo om Kofusminde. Bortset fra at det ikke ligger op ved den Kofusminde, men de kalder det for Stævnsfortet under Kofusminde, så ja. Det kan godt være hårdt at bo her. Men personalet er rigtig sød og hjælpsomme og sådan noget, så det er dejligt. Jeg sidder stadig og ser Kill More Girls. Jeg har faktisk ikke rigtig fundet på, hvad jeg sådan skal lave. Om jeg skal tegne, eller hvad jeg skal lave, det ved jeg ikke endnu. Jeg er pænt træt. Fordi hvis jeg bruger meget energi på at være social, så kan jeg godt blive rigtig træt. Så det er blevet en meget kort videolog. Jeg kan prøve at lave en i morgen. Hvis det lige gerne vil have. Så jeg håber, jeg kunne lide den her vlog. Og så ses vi bare igen. Hej.